Jamen, velkommen og tak til Michael Carøe for at ringe til os og bestille de her en YouTube takeaway. Ja. Og her. Det har jeg glædet mig til. Ja, vi har kørt halvanden time for at komme herop. Den er stadigvæk varm. Fuldstændig varm. Tak fordi vi må komme på besøg her i dit sommerhus. Det er hyggeligt. Fortæl lige, hvor det ligger, Michael. Vi er i Odsherred. Vi er sådan i en nakke. Ja. Og det, nu er vi jo allerede oppe i en vis alder, ikke? Så vi burde kunne sige nakke, uden at komme til at grine, men det kan vi ikke, så jeg... Godt, lad os komme videre. Lad os komme videre. Tak fordi du måtte komme, og vi skal spille en sang med dig i dag, Michael. Og du har valgt, at vi skal spille en YouTube-sang. Ja. Og hvorfor skulle du være en YouTube-sang? Jeg tænkte et eller andet, som I er komfortabel med. Det vi kan finde ud af. Jeg vil bare gerne være sammen med jer, og det var dit forslag, at vi skulle tage Still Haven't Found What I'm Looking For. Lad os nu være ærlig. Det er vi. Og jeg synes, det er en god idé. Tak. For det er en dejlig sang. Ja. Musik og dig har jo altid været en tæt forbund. Ja. Jeg har altid været glad for det. Jeg har taget en lille detur ved at uddanne mig som skuespiller. Det har jo selvfølgelig også noget musik i sig. Men jeg har for ikke så lang tid siden fået at vide af min gode ven Mads Kaiser, som jeg kendte helt tilbage fra... Platt. Fra gymnasiet, og før Platt og alt sådan noget, ja. Han har sagt, at jeg på et tidspunkt i gymnasiet sagde, jeg kunne godt tænke mig at spille musik, men jeg tror, at jeg vil være skuespiller først, så jeg kan tjene penge til at købe et band. Til at købe hvad? Til at købe et band. Nå. Hvilket er en fuldstændig syg måde at angribe denne her. Det på mange måder, det kan ikke blive mere forkert. De herne til salg. Skide godt. Altså, musikken er det, der har den højeste prioritet hos mig, eller som er den største passion, vil jeg sige. Men derudover er jeg vel selvstændig næringsdrivende i underholdningsbranchen, så jeg flytter derhen, hvor arbejdet er. Ja. Men er det herop? Ja, lige nu, hvad skal vi sige, i udfasningen af corona, så er det jo det. Altså, nu er der begyndt at opstå jobs igen og kunne komme ud og spille. Og det er jo rigtig fedt, for det må også have været, altså, det må også have været hårdt for jer. Altså ligesom... Hvorfor tror du, vi laver takeaway? Jamen, ligesom, det er naturligt ud, ikke? Lad os prøve at se. Ja. Fordi det er sgu mærkeligt. Men de gange, jeg har været ude nu, efter at det er blevet tilladt igen, det har været vildt at opleve, hvor meget publikum og musikere har savnet hinanden. Ja. Og savnet det der. Har I noget at være ude at spille rigtig for mennesker? Og det er jo sindssygt. Under corona spillede vi jo en drive-in-koncert heroppe. Mm. Ja. Og hvem fanden sidder pludselig der i sin Volvo? Ja. Første række. Første række. Ja, ikke til at starte med første række. Men så fandt jeg ud af, at det var simpelthen for dumt, at ikke være på første række. Ja. Men du flyttede din bil, og så kørte du op, kørte op på forreste række, og så fulgte andre med og kørte med. Ja, og det var flot. Og det var altså... Ja. Det er alligevel imponerende, synes jeg. Ja, det var det. Og det er også det, jeg overvejede, jamen, hvor mange af tingene fra almindelige koncerter kan man, altså for eksempel, kunne du stage dive? Hvor flot ville det have været? Løbe ud for scenen og lande på et biltag. Lande på et biltag. Kan det du? Man kan lægge sig på biltag og lægge sig på kølerhjelme. Det har jeg prøvet flere gange. Og så kunne vi køre lidt rundt, som jo også er crowdsurfing. Lige præcis. Okay. Hvis nu det var fortsat det der koncept, ikke? Hvilket jeg ikke tror, det gør. Det tror jeg heller ikke. Så kunne det være, at vi kunne udvikle det til, hvor bilerne kører rundt. Ja. Jeg tror, der er mange ting under... Mospit. Mospit. Åh ja. Mospit med biler. Stock car racing. Prøv at høre en gang. Jeg tror, der er rigtig mange ting, som er kommet, som vi har lært under corona, som vi med fordel kan fortsætte med. Jeg er ikke sikker på, at drive-in-koncerterne hører under det. Nej. Altså. Men hvad synes du, vi har fået mest ud? Hvad har givet dig mest under corona? Der er tre senfølger af corona. Det er liggesår, fedladenhed og melankoli. De tre ting har ramt mig ret hårdt. Hvad når du så er alene? Holder du så nogle gange kæft, og så lytter du til det der? Ja. Altså, jeg er nogle gange til at stille, når jeg er alene. Men altså,
Nej. Nå, men så er der altid, altså der er jo altid, der er jo mylder herinde. Ja, så, ja, så er der alle trinitatisen der. Ja, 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 så er der trinitatisen. Jamen det, ja. Men nu, jeg får ofte at vide det der med, hold nu kæft, og du fylder for meget. Så siger man, men på noget, altså I er jo slet ikke klar over, det er jo, altså det yderste af toppen af isbjerget. Altså herinde er det jo helt, så skulle du prøve at være her, mand. Hvordan vil du slutte af? Hvis du skal sige noget, som du ikke har sagt til andre mennesker før. Altså det mest overraskende ville være, at jeg ikke sagde noget. Det vil jeg godt give dig ret i. Det er faktisk, hvis vi skal gøre noget, men, som jeg aldrig nogensinde har gjort i et selskab, ikke? Så er der at holde kæft. Du kan vælge, du kan lige, hvis der er noget, du gerne vil have med mere, ellers så kan vi prøve at slutte dag sådan, ved, at det er en exclusive. Det er kun for jer. Det er jo fuldstændig pip. Det kan jo ikke lade sig gøre. Det gør det ikke i længden. Det holder ikke i længden. Det gør det ikke. I have climbed the highest mountain. I have run through the fields only to be with you. I have scaled these city walls, just to be with you. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. Kissed horny lips, felt the healing of fingertips. It burned like a fire, spurning desire. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. All right. I believe kingdom come, in the kingdom come, then all the curse will
still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. Go on. But I still haven't found what I'm looking for. It's over, boy. It's over. It's over. Wake up. It's over. It's over. It's over now.